Udviklingsselskabet By & Havn spiller i dag en central rolle i byudviklingen af København. By & Havn har ansvar for udviklingen af store bykvarterer som Ørestad, Nordhavn og metrobyggeriet på kommunale arealer. Spørgsmålet er, om By & Havn er en nødvendighed i byudviklingen, eller om Københavns Kommune har afgivet for meget demokratisk indflydelse over byplanlægningen. Vi har spurgt københavnerne. Man kan godt se, at der bliver bygget meget her. Jeg synes, det er en del af charmen. Det er jo ikke sådan, at det er upersonligt, så mange vil have det til. Det er det, der bliver så synd, at det er ligesom Ørestad og det ryget med By & Havn, dyr parkeringspriser og beton. Det der fylder bydelen så meget. Men Ørestad er så meget mere end det. Jeg er for glad for at bo her. Jeg kommer ikke til at flytte. Mange er jo imod By & Havn, fordi det ikke har helt forstået, hvordan By & Havn er opbygget. Og det med, at By & Havn er dem, der styrer alt og bestemmer alt. Men det, til syvende og sidst er det jo politikerne, der bestemmer. By & Havn kan jo ikke bare ændre en lokalplan. Vi har flere og flere ønsker jo at bo i København, og vi har behov for de boliger, der bliver bygget. Ja, By & Havn sørger for, at vi får en metro. Det er en vigtig transportmiddel, som har gjort det nemmere for københavnere at transportere sig rundt omkring over hele byen. Der er her, folk ønsker at bo. Så det er en selvfølgelig for mig, at det bliver bygget her. By & Havn som et redskab i forbindelse med byudvikling, der skal vi huske, at By & Havn har et fokus på den kommercielle del. Det vil sige, at når de går ind og får tildelt et areal, som de skal udvikle, så vil de lægge så mange kvadratmeter bygninger ind i området som muligt. Hvilket ligger et pres på de fælles frie arealer. Det giver så igen de konflikter, som vi har oplevet her i sommer, med et larm og støj, som beboerne de brokker sig over. Det er politikerne, der ligesom vælger de infrastrukturer, der skal finansieres eller medfinansieres via By & Havns udvikling. Og det er også dem, der giver de områder, som By & Havn udvikler. Så reelt set er det os, der vælger politikerne. Skal vi blive ved med at give By & Havn disse områder til at udvikle, eller skal vi fra kommunens side, fra borgernes side, sige nej, vi vil bruge dem som rekreative grønne områder. Vi skal have lavet lokalplanerne først, fordi der får borgerne en indflydelse, inden vi begynder at give dem til By & Havn.